Mandag. Om mandagen vågner jeg. Jeg står op. Jeg tager det tøj på, som ligger klar på min stol. Jeg redder mit hår. Jeg skjuler bumser med concealer. Putter farve i min øjenbryn. Bukker mine øjenvipper. I køkkenet spiser jeg yoghurt med myslig, Nødder på nødder og honning. Jeg børster tænder. Jeg binder sko. Tager min jakke på går ud af døren, som jeg låser bag mig. Jeg kører i min bil. Syv timer senere. Jeg kører i min bil. Jeg spiser. Jeg ser. Jeg sover. Tirsdag. Tirsdag falder ting ned fra himlen. Radioer, pilleglas, aviser, sæbe. Lidt hummerhaler. Skinke, franske oste, flyt og en flaske rødvin. Det bærer sig selv ind i madmaskinen. Vi drikker det. Jeg drømmer om lørdag. Klædt i lørdags lingerie. Min hæmningsløse elsker. Tag mig lørdag og berøv mig min uskyldighed. Jeg er så træt af at se på den. Lørdag. Lad os elske. Lørdag. Min elsker. Onsdag. I dag er den centrale dag, der limer dagene sammen. Hanekammen som et plaster på en tredje grads forbrænding. Det var godt resoneret af dig, at regn skylder tiden væk, forbi, under dine fødder, gennem dine knæ, og vender aldrig hjem igen. Som en ulykkelig kontraktmodel. Søvn er ikke tilladt, hvis du vil. Videre. Vi skal ikke hjem, vi skal drømme med den normale, daglige rutine, der gentages hver dag på vores hud. Fredag. Om fredagen cykler jeg hjem. Jeg husker at handle mælk, shotglas og tandpasta. Lidt hummerhaler. Vi spiser pizza i min stue, drikker drinks i min sofa, tømmer tankerne i talestrømmen til tiden afbryder os. Vi bunder vores glas, udstødningsgas, slukker musikken, tager sko på, jakke på. Vi går ned ad trapperne og ud på gaden. Vi løber efter lys og solsirener. Byen overtrukket af neon-glasur, Natten voldtager dagen og klokken 4. Går vi hjem. Lørnat. Lørnat findes ikke, fordi det har vi bestemt. Lidt hummerhaler i vores kaffe er som at sige lørnat. Det er bare et faktum. Vi lever med det. Vi går med viden om, at natten aldrig bliver et kalendersubstantiv. Vi bedrager natten. Vi blændes af mørket. Alle gretto ghetto gys netto Neon, lys. Til alle de tabte masker i natte-mask-maskinen. På vej hjem. Søndag. Søndag har folk sex. Folk, der elsker hinanden, elsker søndag, fordi de kan elske om søndagen. Derfor elsker de søndag, og søndag elsker, at folk elsker på en søndag, og samtidig elsker søndag, fordi søndag er en dag at elske, og en dag at elske på. Søndag er på den måde lidt selvoptaget. Mandag. Jeg lider af mandag 2021. Jeg drikker saftevand. Og mindes herved om, at det stadig kun er saftevand. Hvilket skuffer, siden de bedste historier sjældent starter med et glas saftevand. Jeg lader som om, det ikke er mandag. Starter omvendt i berettermodellen, fordi jeg kan. Point of no return kommer først som et slags antiklimaks til det meget strukturerede samfund, vi lever i. Klatter med spændingskurver for, at min mand, der synes interessant. Jeg spiser sandwich, danser cha, -cha, cha på mit store værelse med for lidt gulvplads. Jeg drikker juice, spiser sukkerholdig mad som en overspringshandling, begraver mig i tanken om andre hverdage. Som en fræk teenage-fantasi. Men jeg er ikke liderlig. Bare træt. Træt af mandag. Træt i dag. Træt af dag. Træt i morgen er det tirsdag. Tirsdag. Guess what? Tirsdag. Tirsdag efter mandag. Tirsdag kommer altid efter mandag, for det har man besluttet. At tirsdag er den dag, hvor hver dag er hverdag. Man håber på en anden dag, man er glad for, at den forrige dag er slut. Men man glæder sig til den næste dag, selvom det hele bare er... dag. Torsdag. I min lejlighed ringer jeg til din telefonsvarer spiser rester fra min sofa. Michael spørger, hvor livet er. Jeg ser ved siden af sukkeret på øverste hylde. Han kan ikke finde det. Lejligheden trænger til olie. Hummerhaler. Vi taber valutadecimaler og lister på vabler som hoppebog, så vi ikke vækker rotterne i rørene. Michael slikker mig i ørerne. Nuller min hæle. Prikker mine ankler. Par det var søndag. Jeg tager endnu et lån på fire dagtimer som jeg hverken vil eller kan betale tilbage. De observeres på sikker afstand. Jeg skulle jo nødig involvere mig. Vi drikker pulverkaffe. Snakker om vejret. Vi går ikke i seng. Falder bare i søvn. Indsæt måne her. Fredag. Om fredagen vil jeg elske alt. Dag. I dag er bare dag. Tænk mig som en døgnflue. Optimalt på en hver anden hverdagsdag vil jeg leve. Jeg lever ikke. Jeg døgnfluer. Du dødsluer. Hun kiggeluer. Han luer, De vandehuer. Vi overforbruger. Det er Mandag, tirsdag, onsdag. Torsdag, fredag, lørdag, søndag. Mandnat. Tirsdag onsnat, onsdag nat, torsdag søndnat. fredag